Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi kigge på danske sjove klip, og så skal vi sige ikke grin. Så ja, jeg skal gå ind på danske sjove klip her. Og så går vi bare ind på den her. Hej med dig. Hvad Hvad hedder du? Frederik. Hvor gammel er du, Frederik? 6 år. 6 år gammel. Ser du Tinka derhjemme, eller hvad? Ja, hver dag. Ikke hver dag, men... Og jeg tror lige, jeg skal skrue ned her. Kan man ikke skrue ned på en eller anden måde her? Hun her. Ej, okay. Nogle gange. Hvad synes du om Tinka julekalenderen? Den er god, men vejret er ikke så god til hende. Bro, der er ikke noget svær med. Den er god, og vejret er ikke så god til hende. Bæret? Hvad mener han med bæret? Ja. Det er en god julekalender. Ja, det er en god julekalender. Sammen med herrerne. Og det her er ligesom... Så skal der lige være noget musik der. Det var producer Peter, der lige synes, vi skulle have lidt musik. Tak for fortællingen Okay. om Muhammad Ali og de her store kampe, og tak fordi du var med i studiet i dag. Okay. Han er bare helt chill. Ja, da. Så jeg ved, men han bare stod derovre og stod der. Altså ikke flere kampe og slås for Muhammad Ali. Vi siger lige tak til Kurt Thybo. I har lige sagt farvel til ham. Så er det bare væk. Tak fordi du var med. Tak for. Han lavede sådan en for Ja. mig hurtigt, ikke? Han sagde, I can hit you 3 times before you can say 1, 2. Are you ready? I said, yeah, I'm ready. Okay, One, two. go. 1, 2, siger jeg. Sker ikke en skid. Jeg sagde, hvad? You wanna see it again? Den forstår jeg ikke, det sjove med. Jeg synes kun, det er sjovt. Okay. Ja, Okay, den anekdote skulle vi lige have med. Ja. Kurt Thybo, tak fordi du var her i dag. Okay, hvad var ikke? hurtigt både med... Tak for det, selvfølgelig. Okay, jeg ved for en vej. Claus' liv er, at han før i tiden altid fandt kvinder, Ja. der ikke kunne lave mad, som for eksempel Sally Tomsæt. Så var det altid dig, der stod for det? Altid. Altid. Hvorfor fandt du så nogle koner? Jamen, jeg havde andre interesser i dem. Hvad fanden er det der fra grin? Jeg griner. Jeg tror, jeg har ikke grint 0 gange indtil videre. Jeg har grint 0 gange, det siger vi bare lige. Det var der også. Når man bliver forelsket, så får man en sygdom. Jeg vil jo ikke få mig sådan en sygdom. Ej. Jeg kan lide køling. Og hvad kan I? Jeg kan lide køling. Så skal jeg også lide frikadelser. Og hvad har I? Jeg kan lide køling. Så skal jeg godt lide frikadelser. Jeg har fået min postkasse ødelagt 3 gange. Bagdækken er piftet. Bagdækket er piftet simpelthen. Nå, flot. Nummerpladerne stjålet 2 gange. Er nummerpladen stjålet 5 gange? Ej, ikke kraftede mig bare irriterende. Smurt hundelort på forruden. Ej, det er altså bare irriterende, det der hundelort på forruden. Ja, og så min sneskrav blev stjålet en søndag formiddag. Hvem fanden stjæler også en sneskovl? Søndag formiddag. Stod der 3 knægte udenfor. Og satte lige benene i klemme. Og sagde, med pengene. Ej, jeg kunne tage grin. Nej. Ja. 2 grin. What the fuck, men hans ansigt, ham der den mindste. Kæft, mand. Er du for stene? Nej. Er du for stenalarm? Om jeg hvad? Om du får stenalarm?
Hvad siger du? Er du for stenalderen? For stenalderen? Ja, ved du hvad, det er ikke helt galt, det du siger der. Hvor gammel tror du, jeg er? 25. Hvor gammel tror du, jeg er? 25. Fucking 25? Flandern. Det er jo for vildt. Altså, det er jo... Men den synes jeg, altså det er bare en sjællander. Sjællander, de taler så højt. Så mærkeligt. Det kan godt være, at jeg selv er sjællander, men hun kan man høre, der er fra København. Altså, hun kan man virkelig høre, der er fra Sjælland. Det kan godt være, jeg er fra Sjælland, men hende der kan man virkelig høre fra Sjælland. Hvor vildt. Altså, ude på ruten, det var så... og jeg sugede bare den der atmosfære til mig. Det var bare sådan... Ja, det er flot. Det er flot. Der skreg og man var bare sådan, ja, mere af det, og jeg levede højt på det, og så var det, og jeg var bare så klar, jeg var sådan, ja, så, det var for sindssygt, og så var det bare sådan, nu er det min tur, frem, Ja, nu er det og så var det bare sådan, jeg elskede det, altså seriøst, det er jo så fedt, mand, altså det er så fedt. Hun er bare sjællander. Man kan høre det så stort. Det var tæt på. Vi kiggede sådan, holy moly, de kommer hurtigt. Ja, men det var fedt. Velkommen til endnu en challenge. Jeg ved godt, jeg næsten kun laver challenger, men... nej. Den har jeg lavet en snap om. Det kan jeg også sige. Det er ikke sjovt. Det er også bare irriterende, når ens far kommer ind. Vi elsker challenge. Ja, du elsker challenger. Hvad hedder nu? I dag, der skal lave en likridschallenge. Nej. Øjeblik. Far! Sluk. Jeg optager ligesom. Du skal Vis mig bag for fanden. Undskyld. Henrik, fordi nu går vi ned i bagagen. Nej, nu er det der, hvor den er bitte citrin rører ud. Ej, jeg kan også bare pisse irriterende. Til rummet af bilen, og den her bliver det mest arrogante køretøj på hvilken som helst campingplads i Danmark, fordi... Vi har en Citroën 3 og vi har en Citroën 3 og en Citroën 4. Så ja. Er det, der ruller ud af bagenden på Concorden nu? Jamen, det er jo en C1'er, en lille bil, så man nemt kan komme omkring. Den er jo lidt stor at flytte rundt på, så derfor så har vi... Nej, stop den! Snoren knækket! Nej, det er direkte fjernsyn! Ja, det regner den. Ja, undskyld, jeg står og griner. Men vi står altså inde i Tivoli, og storen knækket. Er det ok? Er det ok? Jeg tror, vi skal ringe til fabrikken. Og nu kommer der kunder. Det er slagteren, det er aldrig godt, det kan jeg godt fortælle dig. Nu må du lukke døren op, så kan jeg komme af med det her. Det må være noget, det er der med alt sådan noget, jo for helvede. helvede. Ja, godt. Om der han er en rigtig slagter, det kan jeg godt fortælle dig. Godt, du kan holde øje med, hvad der foregår. Så det er godt. Hvordan går det med min mørebrænd? Det har jeg ikke tid til alt det plat, for fanden. Så hold nu kæft. Så hold da Jeg kæft. skulle lave en underhold, alle de der skal have mørebrændbøg, eller hvad fanden det er. Du sagde, du måske have den. Ja. Det her er miniputterne. Kammeret FC Skanderborg. Miniputterne. Er klar? Fuld skru. Undskyld mig, ham der han skulle helt ned og ligge, ham der den grønne målmand, men... Nej, så skal 3, 2, 1. Det er dermed slut på årets første stævne for FC Skanderborg, og trods 2 sejre, så sidder nederlaget til Hovedgård dybt i Lauke efter kampen. Lauke, I vinder 2 kampe og taber 1. Hvordan synes du om jeres første stævne i år? Godt. Gik det, som du havde håbet? Hvor lang tid tror du, det tager for dig at komme over den oplevelse? 5 år. 5 år. Jeg har set den der før på Snap. Ej, skal der også komme reklamer nu? Nå. Det var alt, og den her video. Hej hej.